Og her er Marius med sin nye, super fede helikopter. Og prøv at se, hvad den kan. Den er helt vildt sej. Prøv at se. Der er nogle store haleroer her. Hvad der lige er tjekket, det er, at man lige gør sådan her. Vupti. Hvad? Prøv at se. Den kan også det sejeste, det er simpelthen det her. Prøv lige at se her. Er I klar? Jeps. Og følger 2 sekunder. Så er der referens. Nå, det er den anden vej. Sådan der. Er det ikke lige tjekket? Så letter vi. Og så kan man bare lige slukke her. Det er lidt smule svært at slukke, men nede i bunden her. Sådan der. Og prøv at se, de her to. Når man drejer på dem, så hænger de her to sammen, fordi der er simpelthen alle de her tændhjul, som bare går herop. Og det her, det også bare kan snurre rundt. Og der er også hjul og sådan noget. Prøv at se, det kan jeg også se. Og så er der den der, man tænder på der. Det der hjul der, det kan lige bøje ned. Det er smart. Helt under at sidde her. Og det var alt for min super fede helikopter. Hej hej!